Velkommen til Se Hjorts Chart og Tanker her per børsluk, fredag den 7. januar 2011. Og lad os se, hvad den kære herfru Se Hjort kunne have i sin lille krystalkugle til jer. Ja, lad os grave lidt dybt. Tankerne? Pengene? Planen? Det var en lille hurtig snært af nogle videos, som vil komme senere, som handler om de tre P'er, nemlig penge, plan og psyke. Og lad os kaste et blik på C20 her. Vi er ude på et etårs chart, og her kan vi så lige skifte om, og så har vi de seneste tre måneder, og så kan man jo se, at vi har haft os en pæn løbetur op af bakken, og nu har vi så en lille candlestick-formation her, som hvis vi går lidt tættere på, ser ud på denne vis. Vi mangler lige at få en bekræftelses-candle på, men ellers så er det her et bearish-signal. Det her, det var jo så C20, og så faldt jeg som end over denne her på NP Investor. Så meget fylder Novo i C20. De store aktiers vægtning, og Novo Nordisk vægter over 34% i det danske eliteindeks. Så derfor kan aktien næsten alene trække C20 i plus, og som endt også i minus. Vestas har til gengæld mistet betydning. Vægtningen er faldet fra 9,18% for et halvt år siden til nu 4,55%. Og her har vi så top 10 firmaer i C20 efter vægt. Og vi kan se, at Novo og Danske Bank tilsammen vægter noget, der ligner cirkus tæt på 50%. Og da vi nu var lidt omkring npinvestor.dk, jamen så lad os da kaste et blik på deres hjemmeside. Og det her, det er så homepage, og jeg er interesseret i nu at se lidt nærmere på Novo Nordisk, og hvor gør jeg så det? Jo, jeg kan gå ind under kursinfo, og så kommer jeg som ind hertil, og det er jo ganske fint, fordi her kan jeg jo så kigge lidt på de forskellige indeks. Nu var det jo så Novo, jeg var interesseret i, og så skal vi lige have fundet den frem. Vi kunne jo vælge at trykke på C20, og det bringer mig så hertil, hvor jeg på C20, det var faktisk det, jeg hentede charten fra, ville kunne trykke på denne her knap, interaktiv teknisk analyse. Men nu har vi jo kigget på nogle chart over C20, så lad os gå herned og finde Novo Nordisk frem. Og den har vi jo så her. Og så har vi fundet den frem, så vil vi godt ind og se lidt på noget chart, så vi trykker på interaktiv. For at slippe for den der dejlige reklame, så kan vi lige flytte billedet lidt. Og nu begynder vi at nærme os den kære Novo-aktie. Og så kan vi se, der dukker et chart frem. Rent faktisk er det her et glimrende, koster gratis værktøj at bruge. Vi kan se her, vi er blevet sat til 3 måneder daily line. Og jeg ved ikke, hvorfor de elsker at bruge line, men lad os skifte den om til candlestick. Det har vi så gjort her. Så har vi dem her, som vi kan bladre lidt i. Og så kan man vælge at gå herind og sige, at jeg vil ikke have et logo med. Det skal væk. Og så kan jeg gå herind, og så har jeg så mit chart, som jeg så kan bevæge mig rundt i. Og så kan vi jo se, at Novo har en nogenlunde tilsvarende pattern her, bortset fra den sidste dag, den ikke var så lang, som den var på C20. Novo Nordisk holdt sig sådan nogenlunde neutral, den ville ikke blande sig i den slåskamp. Og vi kan jo også se, at kigger vi på den pattern her, eller trend, om man vil, jamen så svarer den nogenlunde til, hvordan udviklingen på C20 har set ud. Det her, det er faktisk også fint, fordi når man kører sin lille cursor hen over de enkelte, jamen, så kan vi få open, high, low, close, og det er jo ganske fint. Det vi ser på her er så et weekly chart over Alk Abello, og mens shorten han pluder løs, så vil han lade det her lille program bare køre nogle weekly charts igennem. De vil kunne
downloades ud fra hjemmesiden som en PDF-fil. Jeg har udvalgt en små 20 stykker til jer denne gang, og det vil sige, at der ligger en PDF-fil med både daily, og så ligger der en med weekly chart. Monthly, jamen, vi er jo kun lige begyndt på januar måned, så det kommer der ikke. De kommer kun, når måneden er afsluttet. En anden lille ting, det er, at Shorten har haft en samtale med E-Trade Saxo Bank. Det var jo dem, jeg har holdt et aktieseminar sammen med. Og vi er så blevet enige om, for alle de stakler, der bor på fastlandet, det vil sige, de gæve jyder, jamen, vi arbejder på at lave et tilsvarende seminar, som så vil finde sted i løbet af februar måned, starten af februar måned, eller et par dage ind i februar måned. Men jeg kan da anbefale jer, at I går ud og kigger på E-Trade, Saxo Banks hjemmeside, og på et tidspunkt så poster de vel, hvornår arrangementet vil løbe af staben. Og dette var så lidt fra Say Yacht Over and Out. Og en lille disclaimer. Oplysningerne heri er udelukkende et udtryk for mine tanker. Under ingen omstændigheder repræsenterer mine udtalelser her en anbefaling om at købe eller sælge værdipapirer eller foretage nogen anden form for investering. Du er ansvarlig for din egen due diligence. For at opsummere, jeg giver ikke investeringsrådgivning, ej heller løfter om, at oplysninger heri vil føre til en fortjeneste, tab eller andet resultat.